Nå, iværksætter, nu håber jeg virkelig, at du er frisk, fordi nu kommer faktisk noget af det sværeste. Indtil videre så har du faktisk lidt fået rimelig godt styr på din forretningsmodel. Din forretningsplan er egentlig godt færdig. Du forstår din forretning, hvad der skal til for at vækste og hvad den er bygget på. Det, der er svært nu, det er at finde ud af, hvad er det, du reelt kan skrue på, og især, hvad der betyder noget, når du skruer og trykker på det. Hvilke handlingsmuligheder har du? Det skal vi kigge under her, under drivers. Drivers deler op i to ting. Først knapper. Knapper, det er egentlig alle de ting, du kan gøre i det daglige. Hvad kan du trykke på, og som har en effekt både for at bibeholde din forretning og for at vækste din forretning. Og hvilken effekt har de på din forretning? Det er det, du skal forholde dig til. Og derfor det bliver en lille smule diffust, og det kan blive sådan en meget stor liste, og det kan også blive en, hvor du står lidt stille for at finde ud af det. Men begynd tankerækken allerede nu. Hvad kan du reelt gøre for at drive din forretning? Og især tænk på hver eneste ting. Hvilken effekt har det på din omsætning og på dit overskud? Begge dele er vigtige. Nogle eksempler. Hvis du stopper det her sponsorat i sportsklubben, som du brænder for, får du så stadigvæk kunder? Hvis du stopper dine annoncer, får du så stadigvæk kunder. Hvis du bruger 50% mere på annoncer, får du så 50% flere kunder. Får du kun 20%, så er det ikke så relevant. Får du 60%, så er det meget relevant at kigge på den her knap. Hvilke omkostninger kan du skære væk og stadig drive virksomheden? Hvis du hæver prisen på 5%, hvor mange kunder forsvinder så? Det her er en meget, meget svær del. Der er mange, der har svært ved at hæve sine priser. Jeg siger ikke, det er nemt. Jeg har selv ikke nemt ved det, men det er stadig vigtigt at forholde sig til, fordi det er næsten en gratis vækstdriver her. Hvad kræver det at få 2 nye større kunder versus 2 nye små kunder? Og hvilken betydning har det for din bundlinje? Det er også vigtigt lige at forholde sig til, fordi større kunder har alt andet lige større betydning. Ikke altid. Og især ved små kunder er nemmere at betjene, og marginalt bruger langt mindre tid, så er det mere interessant at kigge på dem. Kan du ikke reelt arbejde mere? Tvivler på det. Du arbejder garanteret sindssygt mange timer som iværksætter. Hvad betyder det at arbejde mere? Jamen, det er ikke en reel vækstdriver. Det plejer at være en vækst mod bunden, hvis du tænker den vej. Så undgå det. Men hvad er din kapacitet, og hvad er dine muligheder, og hvilken betydning har det, når du gør det? En ting er knapper. Det jeg plejer at sige, det er, at jeg får ikke iværksætter til at få mere tid, løbe langsomt. Jeg vil hellere at skifte de tandhjul, de bruger. Altså skifte tandhjulet ud, så de stadigvæk hjuler afsted, men det har en større effekt. Så kan man skifte tandhjul, så er det der, du skal kigge. Altså et større udbytte for det samme input. Jeg nævnte mulighed før prissætningen. Hvis 5% med pris ikke betyder, at du taber nogle kunder, eller kun nogle få nogen, så kan det være med til at drive det. Husk også, at du egentlig hele tiden skal hæve dine priser, for inflation udhuler dit overskud, hvis du ikke gør det. Hvilken prismodel har du? Sammensætning af produkter og priser og koncepter er ekstremt vigtigt og er spændende at arbejde med. Mange, der ikke tør det. Men det er faktisk der, du har den helt store gevinst. Sæt tingene sammen i puljer. Din salg-markedsføring, jamen hvis det er en driver, at du bare får 10% ekstra kan vækste til 20%, jamen så er det helt klart der, du skal fokusere. Din effektivitet, en 1% stigning i din dækningsgrad eller overskudsgrad, hvis det ryger direkte på bundlinjen, så er det helt klart noget af det, man skal kigge på. Og så altid husk dine eksisterende kunder. I stedet for at jagte nye kunder, har du mere salgsmuligheder i dine eksisterende kunder. Er der andre produkter, kan du pulje noget, så de køber mere hos dig. Eller i det mindste bare, at det henviser til andre kunder. Så er der guld der, så du skal arbejde mindre for det samme. Så her et kort eksempel. Hæv prisen. Hvis man kører med samme tandhjul, jamen, så får man, hvis man hæver prisen lidt, eller hvis man ikke hæver prisen, så er 10% flere kunder, det er 10% mere omsætning, 10% mere overskud. Ikke overskudsgrad, men bare på bundlinjen. Hvis du har et større tandhjul, skifter du ud med en 10% prisstigning, eller 5% prisstigning, jamen, så får du stadigvæk det samme antal kunder, men 16% mere i omsætning og 16% mere i overskud. Tænkt eksempel, men jeg har arbejdet med masser af gange og kan se, at det har en kæmpe effekt, når du arbejder med din driver, så skifter dit tandhjul ud.
Som sagt, 2 måder at ændre sin forretning på, det er at ændre på prissætning og prismodellen. Og der vil jeg anbefale 2 bøger. Sæt prisen rigtigt og Sign Up af Andreas Dirksen. Den første, Sæt prisen rigtigt, er tung. Den er skrevet primært med baggrund i rigtig store corporations, worldwide corporations, men der er ekstremt vigtige elementer i det. Altså jeg mener, at en af de vigtigste bøger, jeg har læst, og skeler til den er til, fordi det er her, du arbejder med dine prismodeller, og der er sindssygt meget at hente her. Samtidig er der også i sign-ups, så du kigger på kontinuerlig forretning, i stedet for bare hele tiden sælge som en transaktion. Du sælger noget, udfører noget, du får pengene tilbage, og så prøver vi igen med den samme kunde eller nye kunder. Abonnements tankegangen, altså kontinuerlig forretning, og ikke klassisk gammeldags abonnement, hvor du binder dine kunder i mange år. Det er den moderne tankegang, men stadigvæk med tankegang om at skabe kontinuerlig forretning, hvor du egentlig ikke skal arbejde så meget for at få kunden, du skal arbejde for at vedligeholde dem og bibeholde kunden, men du kan drive din forretning. Det giver også et stærkt fundament, og både i gode og i dårlige tider, du ved, at jeg har nogenlunde sikker på den her del af min omsætning. 2 bøger, jeg virkelig kan anbefale, og tænke igennem omkring sine drivers, hvad kan vækste. Nu skal du finde dine drivers. Det er ikke nemt, men en måde at gøre det på, det er at starte med brainstorm. Find alle de knapper, du i dagligdagen kan trykke på, og så inddele dem i 3 grupper i noget, der driver salg, noget omkring omkostninger, eller noget omkring effektivitet i dagligdagen. Og så prøv at sortere dem inden for hver gruppe. Hvad har størst effekt, både i forhold til vækst, men også fald, hvis du sker i dem. Find top 3 i hver gruppe. Prøv at estimere effekten. Du kan ikke ramme 100% rigtigt, men prøv at estimere, tænk dig om, arbejde lidt med det, hvad har du erfaring med det. Hvis du øger 10%, hvilken effekt har det så? Alt over med, hvor det giver en større effekt, enten den ene eller den anden vej, det er vigtige drivers. Og hvad har de største effekt på bundlinjen? Det er dem, der skal ind i din one-pager. Du kender alle resten, du nu arbejder med, men det vigtigste, det skal du ind i din one-pager. Så prøv at definere dem. Det her det er bare nogle eksempler. Det kan se helt anderledes ud hos dig, og det behøver ikke at være 3, men dine vigtigste drivers skal du være bevidst omkring. Hvad kan du skrue på for at vækste og bibeholde din forretning? God arbejdslyst.